Er du klar over, hvad du har gjort? Du har ødelagt hendes liv. Jeg er så ked af det. Jeg ved ikke, hvad der skete. Ved du godt, hvad det her kommer til at betyde? Du ved jo godt, hvad jeg har været igennem. Jeg er virkelig ked af det, og jeg lover, at det aldrig vil ske igen. Men at du kunne. Skat, det var jo ikke med vilje. Jeg troede aldrig, at jeg ville skade hende. Min hensigt har aldrig været at gøre hende ondt. Men hvorfor gjorde du det så? Det var som om, at jeg ikke var mig selv. Jeg var helt ude af kontrol, og jeg ville aldrig nogensinde gøre noget lignende igen. Ja, det har du sagt før, og uanset hvad er det ikke nogen undskyldning for, hvad du har gjort. Jeg håber, at du vil angre resten af dit liv. Jeg har jo sagt, at jeg ikke kunne styre mig. Vil du ikke nok prøve at forstå mig? Jeg ved nok, at det er svært at forstå, men... Hvordan kan du ikke styre dig? Det er din egen datter. Du forstår slet ikke, hvor dårligt jeg har det med det. Det kan godt være, der sker mange onde ting ude i verden, men det her, det vil jeg aldrig kunne tilgive. Onde ting? Rolig nu. Det var jo ikke gjort med en ond bagtanke. Men kan du ikke se, hvor forfærdeligt det er? Jo, men jeg har jo sagt, at jeg ikke var mig selv den aften. Jeg kan ikke forstå, at du kan se dig selv i øjnene lige nu. Du har ødelagt hendes liv for altid. Jeg har ikke ødelagt hendes liv. Jeg ved Du har ikke. i den grad ødelagt hendes liv. Det har du. Jeg håber, du kan tilgive mig. Tilgive dig? Hvad bilder du dig ind? Det var jo ikke... Hvad havde du regnet med? At du bare skulle slippe afsted med det, du har gjort? Jeg ringer til politiet, så kan du få, hvad du har fortjent. Lad nu være, skat. Det kommer til at ødelægge familien. Lad os lægge det bag os og komme videre. Ødelægge familien? Hvem her ødelægger familien? Du kommer her og tror, du kan slippe afsted med det. Men jeg kan godt sige dig, at Simone aldrig vil kunne se dig i øjnene igen. Du er en skændsel for den her familie. Jeg vil aldrig kunne lægge det bag mig, du har gjort. Men vi har haft det så godt sammen. Gennem ild og vand og godt og ondt. Husker du, skat? Vi kan stadig nå at rette op på det hele. Jeg lover, jeg skal nok forandre mig. Det er for sent nu. Jeg er så ked af det. Giv mig en chance her, Lisbeth. Lige nu og her er det ikke godt nok at være ked af det. Du får ingen chancer. Helt ærligt. Det er da utroligt, du bliver ved med at undskylde. Men der er ikke noget, du kan gøre. Skat, kom nu. Har du overhovedet lært noget af din barndom? Du fortjener at dø. Nu må det kraftedeme med være nok. Hvor våger du at røre mig igen? Du får aldrig lov til at lægge en hånd på hverken mig eller Simone igen. Undskyld, skat. Det var ikke med vilje. Jeg er så træt af dig og alle dine undskyldninger. Hvad har du gjort, mor? Jeg ringer efter en ambulance. Nej, du gør ikke, skat. Det er for dit eget bedste. For mit eget bedste. Er du klar over, hvad der er sket? Jeg troede ikke, du ville kunne tilgive ham. Det ved jeg ikke, mor, men... Vi får det jo godt uden ham. Tænk på alle de gode ting, vi kan lave sammen. Det vil aldrig blive det samme uden ham. Kan du ikke forstå det? Men skat, tag det roligt. Vi finder ud af det her. Mor, jeg bliver stadig nødt til at ringe efter en ambulance. Det er altså det bedste, vi kan gøre. Nej, Jo, mor. men jeg gjorde det, fordi jeg elsker dig. Det er alarmcentralen. I bliver nødt til at komme nu. Min mor, min far. Hvor befinder du dig? Falkensvej 24. Jeg ved ikke, om han trækker vejret. Kom nu. Vi er på vej. Gider du slukke? Kom med indenfor. Politiet er på vej. I bliver lige nødt til at komme med mig. Jeg er ked af det, at skulle ske. Hvad skulle det gøre godt for? Jeg kunne ikke lade være. Du kunne ikke lade være. Hvad fanden har du gang i? Altså, hvad tænkte du på? Er du klar over, hvad der kommer til at ske? Så har jeg hverken en far eller en mor. Jeg er så ked af det, skat. Gud, du røvked af det, så skulle du ikke have gjort det. Jeg kunne ikke leve med tanken om, hvad han havde gjort ved dig. Og jeg kan ikke leve med tanken om, hvad du har gjort. Det er jo ikke mig, der er den onde. Er det ikke?
Det skete kun den ene gang, mor. Du ved ikke, om det vil ske igen. Han vil aldrig gøre noget for at gøre mig fortræd. Det ved jeg godt, men Jeg elsker ham så højt. hvordan kan du elske ham? Han har traumatiseret dig. Traumatiseret mig. Det er ikke sådan, jeg har det. Sådan har jeg det. Hvad mener du? Jeg tror bare ikke, du kender din far så godt, som du tror. Hvad du snakker om? Din far har været igennem nogle ting. Jeg tror ikke, du vil kunne forstå. Jeg elsker ham lige meget hvad? Men skat, Han er min far. kan du slet ikke se det forkert? Jo, mor, men du ved ikke, hvordan han havde det med det. Jeg er sikker på, at han ikke fortryder det. Hvad ved du om det? Simone, din far, han misbrugte dig. Jamen mor, det gav dig vel ikke ret til at dræbe ham? Jeg tror, det er nødvendigt med en afhøring lige nu.